Hallo, det er Dennis Agerblad. Jamen, ved du hvad, jeg har ikke tid til... Jamen, jeg har ikke tid til at snakke nu, fordi der kommer kanal Dunst. Klokken er 11. Nå. Jamen, det har jeg ikke tid til at snakke om nu, fordi at... Jamen, jeg har ikke tid nu, din dumme hundeprut! Åh! Thank you.
Hallo, det er Dennis Agerblad. Hej. Hvem er du? Hjælp! Din idiot! Du er så kommet ud herfra, jeg vil lige tælle til din bror. Nå, der var bare lige en af de der monster, du ved. Du kommer løbende her hele tiden, vi kan ikke holde det ude mere. Thank you.